Over 10.000 mennesker havde valgt at glæde sig over både solen, men altså også det, AGF spillede på hjemmebane i dag, og dermed troppede op til 25 spillerundes Match of the Week, men de fik gæsterne. Først at se i aktion her en god chance til Sionko, og det blev meget, meget mere underholdning fra løvernes side. Her er det Sanchin, der også rammer stolpen. Steffen Rasmussen heldig, altså to gange i træk. Brasilianske Sanchin her bestemt ikke heldig denne søndag eftermiddag. FC København fortsatte. Her er det Jesper Grønkjær, der tilbage råber bolden og sætter den godt op til Oscar Wendt. Og så er han lidt heldig med at få lagt bolden til rette. Men desværre for ham og FC København, så var det altså igen Sanchin, som heller ikke her formår at sparke den i mål. Men de fortsatte. Igen en brasilianer. Den her gang er det altså Ilton på højre kanten over for Gjessing. Han sætter ham godt og gevaldigt på plads og stikker en parkeringsbøde til ham. Men den helt store brandmand i dag altså er Ilton. Masser af udrykning, men han kunne ikke finde ud af, hvor bolden altså skulle afsted i dag. Og så får vi endnu en FC København chance her. Er det Jesper Grønkjær fra venstrekanten, der igen lægger den til rette. Desværre altså også igen til Sanchin. Og det her, det er altså alt sammen blot i første halvleg, vil jeg mærke. Vi går til de sidste 45 minutter. Sanchin igen, der hvor han skal være, men bolden ender altså ikke der, hvor han havde håbet på det. God aflevering fra Sionko, men som endte også en god reaktionsredning af Steffen Rasmussen i målet. Og det gjorde altså, at Sanchin i dag måtte gå målløs fra banen. AGF havde dog også deres. De var meget skadesramt op til kampen, mange karantæner. En af dem, som ikke havde det, det var Jeremiah White, og her kommer han godt ind til en afslutning, men også en sublim redning i målet for Jesper Christiansen. Flot reaktionsredning der, for lige akkurat vippet den op over. Men det blev ved mange flere chancer til AGF, og så kom der altså en, som blev afgørende. Her et indlæg. Ulrik Laversen når den ikke, men det gør Ole Butz, manden som normalt er forsvarsspiller, men altså var rykket op i forreste kæde i dag for oceanerne. Og den tidligere angriber viser, at han stærkens ved, hvor målet er, og dermed scorer han altså. Tillykke til Ole Butz, og altså også til AGF, der vinder 1-0 over FC København.